Klinikken er i dag lukket. Pakistans efterretningstjeneste støtter Taliban i Afghanistan, og dermed kan Pakistan være i færd med at hjælpe Taliban tilbage til magten. Det er en af hovedkonklusionerne i en hemmeligt stemplet rapport fra NATO, som er blevet lækket til en række britiske medier. Rapporten bygger på de internationale styrkers afhøringer af 4.000 tilfangetagne oprørere, deriblandt også talibanere, og NATO bekræftede i dag rapportens eksistens. I overvis, ja siden 80'erne, er påstanden stadig dukket op igen og igen. Taliban-bevægelsen får solid støtte af dele af den pakistanske efterretningstjeneste, og nu står det så også i en NATO-rapport. What we have seen is a document that is a compilation of interviews with detainees. So it is the opinion of Taliban that have been taken off the battlefield and interviewed. NATO siger, at rapporten ikke er et udtryk for magtbalancen på slagmarken lige nu. Quite a few of them are obviously hardliners and hardcore Talibans, and they are expressing their opinions about how the campaign is going. The realities on the battlefield, as we have seen it in 2011, are quite different. Her i hovedstaden Kabul er det en udbredt opfattelse, at Pakistan støtter Taliban. Flere gange er Pakistan blevet beskyldt for terroraktioner på afghansk jord. I 2009 angreb en selvmordsbomber Indiens ambassade i Kabul. 17 mennesker blev dræbt, og det siden blev hævdet, at det var Pakistan, der stod bag. I september blev den afghanske ekspræsident Rabbani dræbt ved et selvmordsattentat. Også her beskyldes Pakistan for at stå bag. Og lige siden har der været kold luft mellem de to naboer. Ja, lige indtil i dag, hvor Pakistans udenrigsminister besøgte den afghanske præsident. Samtidig blev rapporten så lækket. Old wine and an even older bottle. I don't think these claims are new. These claims have been made for many, many years. Rapporten kommer på et tidspunkt, hvor den snart 11 år lange krig aldrig har været blodigere, når det gælder dræbte NATO-soldater. Simitjan, hvilken interesse kunne den pakistanske efterretningstjeneste have i at støtte Taliban? Altså, den pakistanske efterretningstjeneste er jo nærmest en stat i staten. Det er vigtigt at adskille den civile regering og den pakistanske her, hvorunder den pakistanske efterretningstjeneste tilhører. Og som vi også hørte i indslaget før, så har der jo gentagne gange været de her beskyldninger mod den pakistanske efterretningstjeneste. Den måde, vi skal se Pakistans interesse i forhold til at for eksempel at støtte en bevægelse som Taliban. Pakistan var jo det eneste af de tre lande, der anerkendte Taliban-regimet. Det er, at Pakistan har strategisk interesse i Afghanistan, og fordi at Pakistan har en ærkefjende, der hedder Indien. De har været i krig mod hinanden tre gange, og Indien og Afghanistan er rigtig gode venner, og Pakistan ønsker ikke, at Indien får indflydelse i fremtidens Afghanistan, og det er meget vigtigt for Pakistan, at der kommer en regering i Afghanistan efter 2014, der er pro-pakistansk. Rapporten indikerer jo også, at Taliban står stærkt i Afghanistan. Hvad er opbakningen til talibanerne i befolkningen, dem du taler med? Altså, jeg taler med mange afghanere, og mange her i Kabul har ikke særlig stor opbakning til Taliban. De ønsker ikke Taliban tilbage. De er meget, meget bekymrede og bange. Men landet ser anderledes ud nede sydpå, hvor der er mange pashtuner, altså den samme etniske gruppe som Taliban. Og der er der en anden form for opbakning over for Taliban. Det vi også skal huske på, det er, at Taliban truer sig frem til opbakning. Der kommer trusler fra Taliban, de slår folk ihjel, og på den måde har indbyggerne altså ikke nogen valgmuligheder. Det vil sige, at vi står over for en udfordring lige nu efter 10 års krig, at befolkningen i Afghanistan står på den ene side og har Taliban. På den anden side, der har de det internationale samfund, som de ved er på vej ud herfra, så dem kan de ikke stole på, dem kan de ikke spille på. Og så har de en regering med Karzai, som mange, mange, mange afghanere ikke har nogen tillid til. De mener, den er død korrupt. Og det vil sige, hvad er alternativet? Og det er nok det alternativ, der gør, at der er nogle afghaner, der så bakker op om Taliban og siger, jamen, der kan vi da i hvert fald få en domstol. For eksempel har Taliban både guvernører, de har en skyggeregering mange steder i Afghanistan, og de har domstole, som nogle afghanere altså foretrækker frem for de korrupte domstole, som regeringen stiller til rådighed. Og det er altså det dilemma, afghanerne står overfor lige nu. På Christiansborg vækker den her hidtil hemmeligholdte NATO-rapport også opsigt. Dansk Folkeparti mener, at Pakistans nære forhold til Taliban skal betyde et stop for dansk bistandshjælp til Pakistan. Landet har de seneste tre år fået 150 millioner kroner i bistand fra Danmark, men fra 2014 skal det være slut, mener Dansk Folkeparti. Der synes jeg bestemt, at vi fra Danmark skal sætte hælene i, fordi vi skal ikke give penge til et system, som igennem mange år nu har mulighed for at forbedre de her vilkår og sikkerheden, så dur det jo ikke, at vi har nogle myndigheder, som er i lommen på Taliban. Politiet i Malmø i Sverige har i dag bedt om